Hvilken uddannelse brænder du allermest for? Sådan noget inden for mennesker. Noget med mennesker. Hvad med dig? Massage, manikyre. Hvorfor er du her på messen i dag, og hvad går du efter af uddannelse efter skole? Jeg har en for sundhed, børn, voksne eller andet. Hvad vil du gerne opnå med din uddannelse i din fremtid? Hvad jeg vil opnå? Ja. Få et godt job. Og hvad med dig? Ja, det samme, eller hvad? Ja, det tror jeg, det samme. Bare det samme? Ja. Ja. Hvordan kan det være, at du har lavet dig selv interview hos os i dag? Det var ikke rigtig noget, vi sådan tænkte over. Vi sagde bare ja. Det var den ret hurtig til at spørge sådan, okay, det lyder meget spændende. Så. Ja. Ja. Hvad interesserer du dig for? Jeg interesserer mig det stadig. sådan negle. Ja. Igen, hvis der er noget inden for sundhed, det skal være noget andet mennesker. Ja. Hvad laver du i din fritid? Der er bare sammen med venner, og ja, og laver lidt negle nogle gange. Ja. Jeg er også sammen med vennerne, og går meget sådan. Ja. Så det vil sige, at I to er bedste veninder, eller sådan? Ja. Ja. Det er vi. Fedt, fedt, fedt. Hvor ser du dig selv om 10 år? Oh god. Godt spørgsmål. Jeg har forhåbentlig et arbejde. Det ja. Håber jeg. Har en kæreste. Ja. Hvad skal du ud og kigge på, efter du har færdig her hos os? Lidt af det hele. Så spørger forskellige om alt.